hvordan virker god lydkvalitet på mennesker, og hvordan virker dårlig lydkvalitet på mennesker? Det ved du en lille smule mere om et par minutter. Dårlig skokvalitet eksempelvis, det mærker du som at skoene gnaver, og det gør ondt, når du går, og sådan et par sko, de bliver hurtigt sparket af. Så der er man ikke i tvivl om, man har gode eller dårlige sko. Du er heller ikke i tvivl om, det er en god eller dårlig tv-oplevelse, hvis der er sne på skærmen, og man ikke kan se, hvad der foregår. Men det forholder sig en lille smule anderledes med lyd. For altså, medmindre vi taler om lyd, der skratter, eller hvor man simpelthen ikke kan høre, hvad det er, jamen, så virker dårlig lydkvalitet på den måde, at man overvejer faktisk ikke rigtigt at bruge sit musiksystem. Hvis man ikke bliver underholdt, og hvis musikken ikke fanger dig, hvis orkestret og ikke lyder som om, at det spiller i din stue og formår at gribe dig, jamen, så bliver det en ting, som du bare ikke rigtig overvejer at gøre. Sådan er det altså desværre med lyd. Man kan vende sig til dårlig lyd, eller man kan vende sig til bare at lade være med at høre musik. Og nogen siger ligefrem, at jeg interesserer mig ikke så meget for at høre musik derhjemme og sådan. Det er ikke lige mig. Og det kan være de samme mennesker, som går til koncerter og som går til festivaler, og som faktisk har det rigtig dejligt med at høre musik, men som altså bare ikke hører det derhjemme, fordi den dårlige oplevelse af at høre kunstnerne, den formår simpelthen ikke at gribe, så man får lyst til at høre mere. Og det er lige præcis det, god lydkvalitet kan gøre. Du kommer tættere på kunstnerne, du kommer tættere på det udtryk, de har, du kommer mere ind i deres verden, og du bliver nysgerrig efter at høre mere, måske høre flere forskellige stilarter, nye genre, og lyd bliver til en del af dit liv, hvor du udforsker og bliver mere nysgerrig på, hvad lyd kan gøre for dig. Det er forskellen på god og dårlig lydkvalitet. Altså, dårlig lydkvalitet kan simpelthen være et spørgsmål om, at du bare ikke bruger musik derhjemme. Det kan være et tegn på, at dit musiksystem ikke er godt nok til dig. Det er Ole fra SA, der takker af. Og husk, brug dine ører.